Starten er gået til 5. løb, og det er med galop direkte fra favoritten 2 Usia Stensgaard. Mod fronten i stedet et Lewinsky. Og Usia Stensgaard den sætter sig først i trav her, og så har hestene fra top til dæk passeret den. Et Lewinsky frem som anden. Og måske frem og presser for føring 3 Prinsesse Lania. Kan overtage fronten her for Claus Peter Christiansen. Derefter som tredje hest 6 Merci VP4 fuldt løs i den tryk, så er der 5 Lady Reverse, 7 Lady Winner, så er der 8 Krødersilden, 9 Lucisil. Vi afslutter med indvendig startgalopperende Usia Stensgaard. De første 500 meter afviklet efter 23,5 med 3 Prinsesse Lania travne frit derfremme. I ryggen et Lewinsky, udvendigt 6 Merci VP. Så er det 4 fulddøs, 5 Lady Reverse, et par længder efter fulddøs. Galop nu for 6 Merci VP. Betyder, at 4 fulddøse kan forbedre sin position fremad gennem andet spor. 3 Prinsesse Lania. Førerne her, hvor deltagerne tager hul på nok en omgang, nærmer sig samtidig kilometeren, som er afviklet efter 23,6. Og medfavoritterne fra de store startspor, de sidder og lurer lidt på den anden dernede. 2 Usia Stensgaard er faktisk kommet op gennem indersporet og har forbedret sin position helt i løbet. Det gav allerede fremme som 4. Smart kørt af Michael Skovmose, der i den grad fortsat er inde i løbet, men fortsat har nogle længder frem til en førende Prinsesse Lania. Prinsesse Lania er en outsider løber til 62 gange pengene. Kan den stå hele vejen hjem? De begynder at anmelde deres interesser fra bagfeltet. Det er 9 Lucisil derude at angribe. Ud foran den gik Usia Stensgaard, og så tager vi hul på sidste omgang. Med 3 Prinsesse Lania fortsat førende gennem sporene. 2 Usia Stensgaard i denne tryk nummer 9 Lucisil, og igen i Lucisil tryk nummer 8 Krødersilden. 2 Usia Stensgaard fortsat langt frem til en fortsat veludseende kæmpe overraskelse derfra med Prinsesse Lania. Usia Stensgaard frem som anden tredje, så kommer de længere ud i banen. 9 Lucisil, 8 Krødersilden sidder bliver sparet lidt der mellem heste. Fortsat 3 Prinsesse Lania, sjusker lidt med bagaktionen rundt sidste sving, men er fortsat i god fart. Og førerne ind på opløbet, en kæmpe overraskelse til 63 gange pengene. Først ind på opløbet, de kommer langt ud i banen, og de jager derude. Men 3 Prinsesse Lania, den kan endnu, så kommer de i Krødersilden mellem heste. 8 Krødersilden, 9 Lucisil går på målstregen, så bliver der kamp. Jeg tror, den redder sig i land nummer 3 Prinsesse Lania, kort foran 8 Krødersilden. Ja, det bliver ganske medrivende. Claus Peter Christiansen vinder ikke ved at løbe ofte, men han fører her med 3 Prinsesse Lania kort før mål. 8 Krødersilden kommer på de sidste meter. Spørgsmålet er, om den kommer for sent. Målstregen kommer der, og så tror jeg, den redder sig i land med nød og næppe 3 Prinsesse Lania.